Kan vi være sikre på, at du i næste periode ikke kommer til at pege på en liberal regering? Jeg synes sådan set, at vi trænger til en regering, som er mere liberal end den, der har lavet smykkelove og burkaforbud. Den, der har ville øsle vores penge væk på flygtningeøer, i stedet for at løse de store problemer. Den, som har knaldet afgifter ned, i stedet for at sænke skatten på arbejde. Men vi kommer ikke til at pege på, at den nuværende regering fortsætter og på Lars Løkke. Vi peger på Mette Frederiksen, fordi vi ønsker en ny politik. Og også en mere værdiliberal politik, end den, man har fået med den nuværende regerings, med Liberal Alliance, Venstre og Konservative. Fordi de er jo blevet kujoneret igen og igen ind til at føre Dansk Folkepartis politik, og den er jo alt andet end liberal. Så lad os håbe, at vi får mere frisind, at vi får mere frihed under en ny regering. Det er derfor, vi siger, at det vigtige er måske ikke, hvem der sidder i regeringen, eller hvem der er statsminister. Det vigtige er, hvem der bringer dem til magten. Er det nogen, der vil frisindet og friheden, eller er det nogen, der vil begrænse mulighederne og lade flertallet tryne mindretallet?